Hvad så? Hvad så? Hvorfor har du ikke styrthjelm på? Plejer jeg det? Er du sur, eller hvad? Nej, det er bare min mor. Fuck hende. Men hun har smidt mig ud. Hvorfor? Dig. På grund af mig? Ja. Fuck, hvor nederen. Det er Agnes. Ja, Agnes. Kenny. Hvor meget fræk. Har du røget, eller hvad? Hallo, har du røget fed? Nej, jeg har. Jeg er helt flad. Hvem skal så betale for den cola, du står og drikker? Det ved jeg ikke. Er det ikke altid lidt sving i sådan en butik? Skat, du står lige under overvågningskameraerne, så du er busted. Ej, nu skal jeg op. Så må jeg låne dig jo. Jeg står lige og godt kunne bruge en tusse. Tager du pis på mig, eller hvad? Nej, jeg tager ikke pis på dig. Jeg kan bare godt bruge en tusse, og så... Du kender mig. Du ved, du får dem. Bum. Har sgu da ikke 1000 kroner, du kan låne, skat. Hvad med dankortet? Kan du kæve kassen? Nej, jeg kan ikke undvære 1000 kroner. For helvede, mand. Hvorfor skal du være så pisse egoistisk? Jeg vil ikke bede om hjælp, hvis jeg ikke har brug for hjælp, vel? Giv mig nu de penge. Skulle du ikke se finalen? Fuck finalen. Jeg har andre ting at tænke på, ikke? Hvem skal have de penge? Hvad skal du bruge dem til? Det er en, der skal have sine penge. Hvem? En, der flytter fra byen, der godt kan lide at få sine penge. Jeg har 200 kroner. 200. Det er fedt. Så mangler jeg bare 800. Jeg har ikke andet. Hvorfor kan du ikke hæve i kassen? Jeg skal ikke have i kassen. Kan du ikke skaffe nogle penge? Nej, det kan jeg ikke. Fint. Fint. Det er fint. Bitch. Hvad sagde du, skat? Så vi ses, skat. Er du okay? Ja. Måske jeg bare ikke lige gider at snakke om det, altså. Alle kan jo have en dårlig dag. Ja, jeg er i baglokalet. Hvad så, skat? Er der noget galt, siden du ringer? Jeg kom op til pludselig, at jeg savner dig. Nå, det må du sgu leve lidt med nu. Ej, dommeren har lige stoppet kampen. Nå, hvorfor det? Jamen, du tror, det er løgn, Chassis. Der gik ikke med få minutter før, der var 6 mennesker, der løb ind på banen. Split og ravne nøje. For ikke gøre os hvad som helst for at komme på tv. Ja, vi får da noget for pengene. Men regn med, at jeg nok først henter dig noget senere. Jamen ikke så sent, skat. Altså, den her vagt er ved at blive noget af en prøvelse. Nå, er det hende Belinda, du hensyder til? Ja, blandt andet. Ja. Så kan du da trøste dig med det i din sidste vagt. Nå, men bliver Belinda også hentet ved lukketid? Det kan jeg ikke forestille mig. Så spørg hende, om hun vil vente sammen med dig til jeg kommer. Altså, så skal vi jo køre hjem. Mener du det? Ja. Altså, du skal jo heller ikke være der alene. Nej. Men jeg skal nok tjekke det med hende. Ja, gør det. Nå, nu tror jeg også, kampen går i gang igen. Vi ses! Jeg vil se senere. Hej hej. Belinda? Hvad er der? De er kommet tilbage. De 2 fyre. Dem der filmede dig. Hvor? De holder lige deroppe. Hvad fanden gør vi, Agnes? Og nu tager vi det helt roligt. Altså, nu er der heller ikke noget at piske en stemning op. Prøv lige at høre her, jeg var engang ude for et røveri. Engang jeg arbejdede nede på den store tank, nede ved motorvejen dernede. Det var 2 junkier, mand. De holdt fuldstændig på samme måde som dem der. Helt vildt længe, inden de kom ind og troede os med nogle knive. Hvad gjorde I så? Så gav dem pengene. Ringede efter politiet. Fucking lyst til at knalde dem ned, det kan jeg man godt sige dig, men det gjorde jeg ikke, altså. De har samme regler som her. Giv dem pengene, luk tanken, ring efter politiet. Hvordan havde du det bagefter? Ja, okay.
skete jo ikke noget. Altså, kom der sådan en psykologfjolls rendende, men det magtede jeg fandme ikke. No offense. Du skulle ikke undervurdere psykologhjælp. Fuck. Nu kommer de. Er det ikke en underlig opførsel, hvis man vil røve en tank? Magnus, de er ikke ude efter at røve tanken. Hvad er det så? Det er også de er ude efter, Agnes. Du ville virkelig have haft gavn af noget psykologhjælp. Agnes, han er nede i hånden. Hvem er du? Hvem er du? Min far er her. Han har penge. Han har penge. Er der noget galt? Hvad kan vi hjælpe dig med? Vi var herinde tidligere og købte nogle cola og noget benzin. Ja, det kan jeg godt huske. Det er ikke sådan, at det fremler med kunder her til aften. Nej, det gør det vel ikke. Hvad ved du? Jeg har mistet mit visakort, og jeg havde håbet på, at I måske havde fundet det. Nej. Betalte I ikke kontant? Jo, det gjorde vi vist egentlig også. Jamen, så må jeg jo ellers se at få det spærret. Kan I have en god aften? Prøv lige at vente her.
Ja. Hvad var det for en dame, der sad på bagsædet af din bil? En dame. Der sad en dame på bagsædet af din bil, da du var her tidligere. Der havde sådan noget gaffatape for munden. Det var ikke en dame. Ja, hvad var det så? Det var en Lolita-dukke. Ja, det var ikke mit forslag, det var ham med kameraet. En af hans venner fylder 30 i dag. Han synes, det kunne være rigtig sjovt at få ham en Lolita-dukke. Og så kom vi op til vennens hus, og så er manden selvfølgelig ikke hjemme, så vi har ligget fræset rundt med den hele aften. Men jeg tror bare, jeg smutter igen. Kan jeg en god aften? Nu står den her igen. Du stod ikke der, da bilen kørte. Jeg skal nok sætte den på plads. Når du kan være så kæmpe chok. Og hvis der var nogen ude i vaskehallen. Hvad mener du, der var nogen ved vaskehallen? Vi så nogen. Er der røg? Brænder det? Ladies and gentlemen, we start tonight's experience with some pre-show pressure. Our session begins with a little hands-on exercise. We've warmed up our main specimen and put some of her senses in the dark. But let's be silent and leave the rest to body language.
It's only showbiz. I promise not to kill you. And neither will anyone else. Unless you ask me to. Or beg. Who are you? Weißt du, was das Finale steht? Jeg kan ikke lide det her, Agnes. Rolig nu. Det er nok bare en kort slutning. Dem, der har skrevet det her. Men man må jo kunne se på optagelserne, hvem det er, der har skrevet det. Nå, nej, scheisse. Vi har jo ikke adgang til det. Hvad snakker du om? Overvågningsoptagelserne, det bliver låst ind i en boks, du ved. Den der boks, der er ude i baglokalet. Det er en del af systemet. Det er for, at kriminelle ikke kan få adgang. Det er procedurer. Hvad har du tænkt, at vi skal gøre ved det? Jamen, jeg bliver nødt til at ringe efter politiet, og så bliver jeg nødt til at ringe til min far, fordi han er den eneste, der har nøglen til boksen. Kraftedeme løgn. Hvad er der? Der står en mand der. Han har et eller andet i hånden. Han står og filmer os. Agnes, han står og filmer os.